kommer grønirisk. Nogle gamle fuglebånd tilsat elektrofunk. Det er opskriften for bandet Dans og Lære. Det startede med, går jeg ud fra, at jeg blev begejstret for fugle som en meget lille en. Og at mine forældre synes det var en god interesse og købte blandt mange andre ting et kassettebånd med fuglelyd på, som jeg lyttede meget på dengang, da jeg var lille. Og så fandt jeg det frem, da jeg var et eller andet sted i 20'erne og begyndte at sætte noget musik under. Solsortens melodiske, lidt vemodige sang, der ikke har sangdrosselens gentagelser, høres mest morgen og aften i det meste af sommerhalvåret. Bandet håber, at flere af os lærer at genkende fuglenes kald igennem deres musik. Nu kommer Solsorten. Og det er måske ikke en helt umulig opgave. Torsten Balsby har arbejdet med fuglekald i flere år og har formået at identificere de enkelte kald, så det faktisk er muligt at tale med fuglene. Når man så skal ud og lære fuglesange, så er det godt at høre fuglesangene rigtig mange gange, igen og igen og igen. For det man så opnår, hvis man faktisk ønsker at lære de her artskarakteristika, så får man sådan en fornemmelse af, hvordan den lyder. Og det kan godt være, at guldspurven eller fuglene hjemme i ens egen have, de synger nogle lidt andre sangtyper, men det man får en idé om, det er, hvordan lyder den, hvad er den stemmekarakteristika, det man kalder en melos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eller med nedadgående slutstrofe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Den der huskeregel, som de synger her, hvor de siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. At det er faktisk en af de bedste huskeregler, eller det man kalder sådan en onomatopoetisk huskeregel for, hvordan guldspurven synger. Fuglesangen har æstetisk kvalitet, så jeg kan godt forstå, at folk kan forestille sig, at man kan bruge fuglesangen i musikken. Men for fuglene er det jo faktisk hård overlevelse, at de synger. De synger for at forsvare deres territorium, de synger for at sikre sig, at deres gener bliver bragt videre i næste generation ved at tiltrække en mage. Fuglesang kan forklares igennem naturvidenskaben, og hjulpet af musikken bliver det måske lettere at forstå. Det bliver en tand mere letbenet af, at vi gør det, vi gør ved det, men til gengæld er der en hel masse mennesker, som aldrig ellers ville have dykket ned i fuglelydenes verden, som pludselig finder ud af, hvad det er, at det drejer sig om. Guldspurvens enkle sang huskes let på rytmen.